Velkommen til Det Barnlige Univers. Jeg hedder Merete, og jeg vil rigtig gerne spørge en lille smule ind til jeres tandfe. Er hun sådan en magisk lille dame, eller smider hun 20 år under hovedpuden? Jeg vil rigtig gerne puste en lille smule liv ind i jeres traditioner. Vores tandfe, hun gemmer pengene i balloner rundt omkring i huset. Det gør hun efter ledetråd, som er skrevet i de her lækre breve til dit barn. Her fortæller tandfeen også en lille smule om, hvad hun går og laver, og hvad hun bruger tænderne til. Det er nok svært, tænker du. Nej, det er det ikke, fordi vi har lavet fine instrukser til hver eneste tand, så du ved fuldstændig, hvad du skal gøre. Det hele handler jo om at få tandfeen mere magisk, så derfor så er der selvfølgelig tegninger og color by numbers med. Der er også tandfefodspor. Måske skal der et par på madpakken. Der er postkort. Og tatoveringer. Og alt efter hvad for en pakke du køber, så kan der også være lidt ekstra lækre ting med, til at gøre det hele lidt mere magisk. For eksempel et lille emblem, der står, at man har tabt sin første tand. Til den store pakke, der er 20 balloner med, og til de små, der skal I selv lige finde nogle balloner. Men legen og magien er lige magisk, alt efter hvad for en pakke I tager. Jeg håber, I har lyst til at lave en lille smule om på traditionerne, og gøre dem lidt mere nutidige. Kig forbi Det Barnlige Univers.